vi på Havnsby, og det her vand, det er det næste knudsalgi, som man får lige fingre. Jeg har tænkt mig at gå efter land, som jeg har tænkt mig flere gange. Så derfor går jeg i det. Så kan man godt svømme. Derfor bliver det sejt, ikke? Jo. Nu pakker jeg en gummibåd med en motor, som der kan tjene kuku. Fordi at der var ikke noget strøm på det her sted. Derfor så blev vi nødt til at sætte lukken, og så kunne jeg styre. Så var det perfekt. Så er jeg hej. Det er fint. Det er fint. Hvad foregår der derinde? Tror du, der er nogen fisk derinde, Sebastian? Der er heller ikke rigtig noget nede på bunden. Der er en lille smule tang, ja. Men når du kommer her, så kan du se tang. Det ser ud til, at jeg er nødt til at gå ind i de der blade. Så gør vi bare det. Jeg skal lige se, om de stikker eller ikke. Jeg tror ikke, at det stikker. Det er bare siv. Det er siv. Siv hedder det. Siv. Har du egentlig hørt om siv? Ja, det har jeg. Jeg tror faktisk, at det var siv, de havde. Det der i Heiken Parken. Men det var det faktisk. Det har du ret i. Jeg tror nok, det var siv. Yep. Du skal tage det lange skridt på toget, så at du kan komme igennem det her træk. Okay. Det gør vi så, amigo. Skal vi prøve at gå ud af mod skibet igen? Nej, farmand! Du vil hellere på opdagelse? Ja, han vil hellere på opdagelse. Okay. Skal vi ikke bare tage det? Venlig lidt, amigo. Venlig lidt. Lad lige far komme forrest. Ja. Nej. Ja, lad mig høre en gang. Yep. Yep. Der er meget, du lærer den her sommer. Hvad tror du, der sker derinde? Jeg tror, jeg er færdig med dyr. Kan du høre nogle fugle? Lad os prøve at høre. Ja, jeg kan det. Prøv, lad os lige høre en gang. Hvad siger du så? Kan du også se? Mester, nu synes jeg, vi skal begynde at gå tilbage igen. Ej, farmand. Gummibåden, den bliver lige her, farmand. Yep. Så lige for det. Og så går jeg lige ud og prøver at svømme en tur i det. Så gør du det. Her er det så lidt vand til. Ja, farmand. Ja, i hvert fald.
Hvordan? Hvordan føles det? Det er godt nok lidt. Okay. Sebastian, Ja. nu går jeg tilbage og henter gummibåden, så kommer jeg med ud. Okay? Der er nok lidt. Kan hvad er det, du gør? Jeg henter lige gummibåden, Hvad så? så kommer jeg med derud, okay? Kommer du med mig hvorud? Så føles vi lidt derude, indtil der er lidt mere vand, du bedre kan svømme i. Okay, slut for nu. Jeg tænker mig lige at slutte. Kan man se lige, hvad der er stadig på tør? Ja. Okay, så men vil du se, hvor meget vand jeg kan lave ud af sådan her. Så. Ja. Hvad er der? Okay. Nu kalder Helena, så lad os gå tilbage til hende. Jeg er med. Lad os gå tilbage til Helena. Hvorfor? Slutter vi her med de her dejlige billeder Min farmand. fra Rügen.